God kamp. Mange var det endelig så. God kamp. Nej, kommer nok på et eller andet tidspunkt. Drenge, I spiller nogle flere hockey, ikke også? Det der med at komme og hockey til efter en udvisning, det lader være med det. Jeg er meget irriteret, og så falder udvisningen bare lidt. Så går det der. Drenge. Kom du af? Det er bonus. Nummer 2. Ja.
Yes! Det er op, boys! Go! Rolig nu, boys. Rolig. Ja, det er markeret. Slap nu af. Ja, det er min, den der. Og I bliver bag linjen herude, ikke? Udenfor, boys! I tiden 0-3-43, U17 spiller nummer 11 for Vojens. Så er vi klar. 2 minutter for Vojens. Nej, han er indenfor der! Han er indenfor! Hey,
Unfall, boys, unfall. Thank you.
løbe. Offside! Go! Go up, Mike, if you get.
tager lige et skridt tilbage derude. Modsat tid, Vojens, modsat tid! Jo! Let's go! Spill it through! Thank you.
U47, U17 spiller nummer 7 fra Vojens. Simon Lundhjus, 2 minutter fra Stresen. Ham Jan. Så der ikke noget tilbage for os. Slut på første periode, så ender uafgjort 1-1. Udsættes i første periode, Herning 7 og Vojens 4.